Så bliver klokken heldigvis tirsdag. Vi drager afsted op nordpå. Det bliver en lidt anderledes tur, hvor vi skal flere forskellige steder hen. Vi regner med at køre en tur op til Sæby, hvor vandmøllen den er. Der skulle være lidt historik omkring den. Så kører vi videre til noget, der hedder Sindal. Sindal er et sted, hvor der er en fisketrappe. Det er et sted, hvor vandet det går i sådan, hvad kan man sige, et lille vandfald ned. Det skulle være dejligt frisk og lækker sted at opholde sig. Og så ved jeg også, der er en historie omkring en, der hedder Martinus Thomsen. Men ham kommer jeg lige lidt nærmere ind på lidt senere. Martinus Thomsen er... Ja, det er en mand, jeg faktisk har studeret i et stykke tid. Nogen kender ham måske i forhold til det tredje testamente, som man kalder det. Men så begynder det nærmest ved at være sådan helt... Så skal vi hilse. Men så bliver det helt eventyrligt. Så tænker jeg, at hvis vi når det, så skal vi op til Råbjerg Mile og gå en tur derop. Fordi vi skal ud og have bevæget os lidt. Der er dejligt vejr til det. Det er sommerens sidste strukne vinger, hvor vejrforholdene det bør nydes. Tika er allerede kommet i bilen. Vi prøver at se, hvad der sker. Aner ikke, hvor vi ender. Vi har et telt med, og jeg har også den blå lagune, som vi kan overnatte i. Vi ser. Klokken 10 var jeg klar til at tage afsted. Der var pakket. Og der skal være sommerfest ude i det område, hvor jeg bor. Om et par dage. Så der skal jo sættes telt op, og der skal snakkes, og der skal arrangeres, og stemningen er høj. Så der er rigtig mange naboer og genboer, der også gerne lige vil have en lille sludder. Så nu klokken 11:15, så der går hurtigt noget tid. Det er dejligt at have sådan en stemning. Det er dejligt, at folk mødes til sådan en sommerfest. At vi taler med hinanden og ikke altid om hinanden. Hvilket er det sidste måske aldrig nogensinde ophører. Men måske er det med til at støtte omkring et fællesskab. Men ikke kun fællesskab, men også en fælles forståelse for hinanden. Så er vi nået til Sæby. Sæby Vandmølle, den ligger ved Sæby Å og har en lang og spændende fortid. I 1600-tallet der tilhørte møllen kongen, og i 1930 der blev mølledriften indstillet. Sæby Vandmølle består af 2 smukke bygninger, Møllehuset, Toras hus. Men begge boliger de er faktisk helt unikke efter deres særprægede fortælling. Møllehuset er det gamle, restaurerede værksted i Vandmøllen, der er højt til loftet og en fabelagtig udsigt over slusen i Sæby Å. Torahus er det hyggelige stuehus, man kan se her til højre. Der er smukke snedkermøbler, udsigt over den frodige have og åen. Det fik vi ikke så meget ud af. Der står privat alle steder. Man kan slet ikke komme ned til vandet. Jo, man kan komme ned til åen, men så skal man gå et godt stykke vej. Så vi har set det. Og vi har været her. Og vi skal videre. Så er vi på vej til fisketrappen i Sindal.
Åbningstider, det behøver man ikke. Billeder. Den skulle se sådan ud. Det ser jo ganske hyggeligt ud. Vi prøver at køre derefter. Fisketrappen, som så sådan ud førhen, den har jeg lige fundet ud af, at den er lavet om. Fordi man har lavet frigang, gennemgang, så man har lavet en flydende passage, for at alt det, der kan gå modstrøms, det også skal få lidt liv. Alt, hvad der er dyreliv og planteliv, det får meget mere grobund ved, at man har lavet det her. Og det har åbenbart, nu har jeg jo min dejlige tykke bog derhjemme. Den er jo fra 2000, hvis ikke den er lidt før. Så der er sket lidt på 24 år, og det er ulempen ved at kigge i den bog, og så tro, at det er det, man kommer frem til, eller vi kommer frem til. Så vi skal prøve at se på ikke en fisketrappe, men en fiskepassage. Og det giver en meget mere dynamisk liv i forhold til Uggerby Å. Det er 210 km vandløb, der lige pludselig bliver frigivet til, at der er et flow hele vejen igennem. Vi skal prøve at gå op og se, hvordan det ser ud nu. Kan man virkelig se, at der er flow. Nu er det selvfølgelig ikke nemt at se, hvordan det så ud førhen. En del år siden jeg var her sidst. Og der var det den såkaldte fisketrappe. Se derovre, der er et stykke af den gamle fisketrappe. Undersøgelser har faktisk vist, at fisketrappen den hindrer helt op til 90% af bestanden af laks, ørreder i at komme forbi trappen. Vi har startet bilen. Næste stop, det bliver Martinus Thomsen. Martinus Thomsen var en dansk mystiker, åndsforsker, åndelig lærer, filosof og forfatter. Martinus var uddannet majerist, men da han var 30 år, havde han en åndelig oplevelse, som ifølge ham selv gav ham en dyb indsigt i livet og universets love. Og for mit eget vedkommende, hvor jeg var så heldig at følge i en studiegruppe, at hvis jeg kigger dybere i mig selv, er det der, hvor Martinus Thomsens lære fylder allermest. En af hans principper, det behagelige gode og det ubehagelige gode. Martinus Thomsen mener, at hvis ikke vi lider, hvordan skulle de ellers vække vores opmærksomhed? Og derfor er lidelse det ubehagelige gode. Hvis vi vender vores kind til lidelsen og ikke lærer dens lære, ja, så vil det være vores bedste ven og være ved vores side, til vi har lært lektien. Og kaldes kærligheden i forklædning. Ja. Det er fars plads. Gå. Vil du gå over til din egen plads? Du skal over til Tikas plads. Nej, kan du komme over til din egen plads? Kom over på din egen plads.
Nu godt. Se nu der. Og sæt den. Så har vi besøgt Martinus Thomsen. Så mangler vi Råbjerg Mile, hvis vi skal køre alle vores planlagte destinationer. Og det tror jeg, vi kører efter nu. Så Råbjerg Mile, og jeg tænker, det er deroppe, vi måske også overnatter. Råbjerg Mile indeholder ca. 3,5 millioner kvadratmeter sand og måler op til 40 meter høj og dækker et areal på ca. 2 kvadratkilometer. Så vandrer klitten 15 meter årligt mod nordøst. Ja, det vil betyde, at om ca. 100-200 år, ja, så er hovedvejen til Skagen dækket af sand. Hvilket den tilsandede kirke, som også er blevet efterladt mellem klitterne, er et bevis på i dag, at man kun kan se kirketårnet stikke op af sandet. Og der er plantet marhalm og nåletræer for at bremse sandflugten. Råbjerg Mile, det er bare et kæmpe stort område med vidder over det hele. What you know, every song keeps playing for me. Just listen to the radio. You better think twice if you go down this road. You better choose sides. It's one or the other, it's love or hate. It's all or nothing, time is up, I can wait. Så klokken ved at være 6:15. Tiden den går. Men bare det er hyggeligt, og det er det virkelig. Vi skal lige have fundet et sted lige at handle lidt ind. Vi mangler lidt citron. Så vi er på vej på noget, der hedder Skiveren. Der er cirka 10 minutter tilbage. Så er vi nået Kjul Strand. Tæt ved Hirtshals. Der er bare lækker vejr. Så det bliver ikke telt. Det bliver i dag med at sove her og havet herude. Du kan lige kigge lige om lidt. Skal jeg lige have ryddet op i alt det her først. Jeg har brugt et batteri, så jeg skal lige have ladt det op, som jeg har brugt. Jeg har kun 2 batterier. Det er fint, det går godt. Så længe jeg har 2. Upsi.
Det er altid sådan en lille kunst, at bare skal holde styr på alt det her. Fordi hvad passer til hvad? Så har jeg sådan en lille sjovere her. Den er faktisk pissehammerende god. Sådan. Det hele skal passes rigtig godt på. Fordi for mig skal det her vare rigtig mange år endnu. Og den skal være det hele det skal være rækkefølgen, den skal bare være præcis hver gang, fordi ellers så kan det ikke være der. Sådan, nu skal jeg ikke åbne det lige forløbigt. Den her, den skal lades op. Er det ikke bare smukt? Så har vi Hirtshals helt derude i horisonten med de 4 møller. Fandt lige sådan en sjovere til 6 kroner. Laid back. Den er lavet på Bornholmsk vand. Jeg tænker nu, den er lavet på klodens vand, så jeg ved ikke, hvor stor forskel det er. Men 6 kroner, det er sgu billigt. Perfekt. Time is up, we don't have no luxuries. Touch my lip as I breathe for the two of us. Show me what you got, give me something more. Show me what you got, I need something else. When you liberate me, feels like I am going crazy. So full of love. When you're dancing on me, I'm beyond the new moon lazy. So full of love. I don't need nothing too extreme, so come on. Hold my hand while I dream. I feel so alone lately. Time to give it up. Give me something more. Show me what you got. I need something else. Something more. When you liberate me, feels like I am going crazy. So full of love. When you're dancing on me, I'm beyond the new moon lazy. Vi skal have torskerogn. Stik torskerogn. When you liberate me, feels like I am going crazy. So full of love.
Nå, lad os endelig smage her. Det har været lidt af en rejse at lave det. Men sådan er det. Klokken er også 10 minutter over 9 nu. Der er gået lidt tid, men det gør det hele værd. Vi har noget mere citron på. Klokken er 9, og jeg står nede ved vandet. I t-shirt. Sommeren strækker stadig sine vinger. Så blev det fyreaften. Jeg er bare... Hold kæft, jeg er træt. Klokken den er 10:11. Det har været en fantastisk dag. Altså, vi har bare kørt nogle kilometer, men vi har bare nydt det, Tika og jeg. Det har været 3 gode destinationer, vi har valgt. Det har det simpelthen. Yderst gode destinationer. Nu er vi heroppe ved Kyvel Strand. Der har vi været før. Det er bare et lækkert sted. Nu vil vi bare gå helt til ro. I morgen tidlig, så vender vi hjem af. Og så skal der redigeres. Jeg plejer at kigge på min telefon, inden jeg går til ro. Det gider jeg simpelthen ikke nu. Nu er det sgu bare godnat, du. Ses i morgen. Morgen. Og klokken blev 5. Og Tika var så tørstig, efter hun skulle have noget bacon i går. Så nu er vi vågen. Nu er vi bare klar. Nu vi pakker stille og roligt sammen og kører hjem. Min søn kommer på besøg i dag, så det er fint, vi kører hjem. Så kan være, at jeg lige kan få redigeret en anelse.